Så er vi tilbage her. Jeg har fået ladt mit kamera op her. Del 1 er online på min YouTube, og del 2 uploader på den her på 49.24. Jeg tror, at den kører nu. 49.24. Men velkommen tilbage til Mokko TV. Mokko TV. Ja, den er på 50 nu. Den kører stadigvæk. Og det er del 3. Den er tegnet her. Klokken er 1 nu. Så jeg har fundet en ny tegneserie frem her, jeg vil optage næste gang. Men lad os fortsætte nu. Hvis I har set det her, I kan huske, hvad der er sket. Ja, han fandt Linda på det skib, hvor alle de der tyvekoster, de var ved at samle sammen. Hvor han arbejder mange dage, og der flygter han. Prøver han simpelthen at flygte, og han får slået ham her ned. Og han gemmer ham simpelthen inde i et eller andet lastrum, og der begynder han at slås med en lille mand, der viser sig at være Linda. Og de sejler ud i Central Park. Hun har en lille lejlighed, hun er rigtig glad for. Og hun fortæller, hvordan hun er kommet hertil. Men alt det har jeg optaget, så nu kan vi fortsætte her. I at skrabe, I piger i tid og rumtjenesten. Faktisk havde jeg altid ment, at vi kun skulle bruge mænd. I er lidt for voldsomme for os. Hvad er det nu du laver? Haha. Nu skal du se, hvorfor de kan bruge os i din gloværdige organisation. De driller lidt hinanden. Vi kan nemlig lave mad, skal jeg sige dig. Det er grunden. Se selv, hvor fint de konservesdåser er brækket op, ikke? Og hun har lavet et flot måltid af konservesdåser. Nogle konservedåser tid senere. Ja, situationen er faktisk forfærdelig. Millioner af mennesker er forsvundet i flodbølgen eller døde som følge af strålingen. Men der er stadig millioner tilbage, som har søgt ly, hvor de kunne, på højtliggende steder, flydende trappehuse og på bjergskråninger. Og hvis de ikke dør af sult eller sygdom, slår de hinanden ihjel for en bagatel, en pose sukker, en dunk benzin, siger man. Og der er simpelthen nogen, der kommer ind der og skyder dem ned med maskinpistol. For at få, og med børn og det hele også. Det er ikke godt. Og regeringerne. Det ser ud til, at det er det samme overalt. Enten er de lokale myndigheder forsvundet, eller også er de rene gangster, der udnytter situationens egne fordel. I hvert fald ved man meget lidt om det, for hele kommunikationssystemet er brudt sammen, og næsten alle radiostationer er tavse. Og Brasilia, hvordan der? Ikke helt så håbløst. Myndighederne er panikslagne, inklusive min ven ekspræsidenten, som har barrikaderet sig i sit palæ. Men ved et usædvanligt tilfælde afholdtes der en stor kongres for videnskabsmænd og skribenter, der var strømmet sammen for alle egne af verden. Og da den første flodbølge kom, blev de alle sammen for at forsøge at redde, hvad reddes kan. Til deres store fortvivlelse skal næsten alle videnskabelige optegnelser være gået tabt. Så må de begynde helt fra bunden. Hvad siger du, alle videnskabelige optegnelser? Hør her.
Mens jeg støvede rundt, faldt jeg over nogle underlige fyre, der stod lige så stille, stod og plyndrede den videnskabelige afdeling i FFNs bibliotek. Lige fra begyndelsen har jeg ment, det måtte være ikke som Bull, der stod bag. Og jo mere jeg tænker over det, jo mere sandsynligt lyder det. Du har givet mig nøglen til problemet. Hvem må gribe magten under de frygtelige forhold, der hersker på jorden for øjeblikket? Hverken politikerne eller gangsterne. De eneste, der kan gøre noget, er de store hjerner, og især dem, der har videnskabelig indsigt. Og Exxonbull har med sin appetit på magt og sin drøm om at ville ændre verdenshistorien tænkt samme tanker før mig. Det er jeg bombesikker på. Tror du, vi kan finde ham? Nej, ikke alene. For det første må vi have frømandsudstyr for at kunne finde den elevator, jeg så robotterne bruge. For det andet er jeg ikke sikker på, at det er Exxonbull, der styrer dem. I hvert fald har vi brug for en allieret. Kom, vi skal afsted. Jamen, hvorhen? Hen til Sunray, det er chefen for banden. Valentin og Linda låner noget tøj fra det 20. århundrede og gemmer sig på båden. Alle er så optaget af at laste det. Sidste er, at de ikke lægger mærke til noget. Sunray er alene. Så snart de andre er gået i land, er det vores tur. Jeg tror simpelthen, det er dem. De gemmer sig her. Men det var da et farligt sted at komme tilbage til den båd. Sunray, du er vores fange. Bare et øjeblik. Jeg vil tale med dig. Jeg tror simpelthen, det er Linda, der er i sådan noget hippietøj. Hahaha. Mytteri. Ved du, hvor stor en risiko du løber? Nå, men spyt ud, og du skal tale godt for dig. Ellers, hahaha. Senere. Ja så, og hvad er det så, du vil foreslå? Hør her, vandet stiger, og I bliver snart tvunget til at forlade New York. I kan ikke bruge jeres rigdomme, ligegyldigt hvor I kommer hen, der er ingen, der har noget hverken at sælge eller købe. Hvis du vil herske, kan du kun gøre det ved at vide mere end alle andre. Slut dig sammen med mig. Så finder vi sammen de fyre, jeg har fortalt dig om. Deres videnskabelige hemmeligheder interesserer ikke mig. Altså, du får magten, og jeg den mand, jeg jagter. Sunray slår en handel af med Valentin. Om morgenen går undervandsjagten ind. Nogle folk fra banden ledsager deres chef og de to unge hemmelige agenter. Det er ikke spor svært at finde frem til robotterne, som går ud af FN's bygning. De er simpelthen, tror de leder efter de robotter, der kom ud under vandet. No parking. Der står ingen parkering. Fra 7 morgen til 8 morgen til 7 aften. Og de følger simpelthen de robotter ned under vandet. Og det kan ligne sådan en oversvømmet subway undergrundsbane. Og jeg tror, nu ved jeg ikke, der er ikke nogen pile. Jeg tror, vi skal til det her foto. I den tavse verden, som har bemægtiget sig New Yorks undergrundsbane for altid, går jagten videre i respektfuld afstand fra robotterne.
Og de er simpelthen inde i den der subway undergrundsbane. Og de følger robotterne. Og til sidst forfølger de robotterne op gennem en gammel ventilationskanal. Og de er simpelthen kommet op her. Og de ved ikke, hvor de er henne. Forbandet, hvilken gang har de forbistrede robotter nu taget? Vi deler os. I går den vej. Og hvis den ene af de to grupper ikke er tilbage her, når der er gået en time, tager I tilbage til skibet og letter anker. Og gruppen deler sig. Pas på, vi er ikke kommet for at bruge skyderen, men for at bruge øjnene. Og de fortsætter ud af den tunnel. Nå, nu kan vi komme til at se igen. Vi er snart ude i frisk luft. Og de er simpelthen kommet ud af den tunnel her. Det var nok det, jeg tænkte. Vi er på Washington Heights, det højeste punkt i New York. Se der, de må have gået hen til den bygning. Åh, det ser en anden form for bygning herinde. Oppe for træet, der kan vi se ind. Ja, nu ved jeg ikke, hvad for et billede man skal. Eller det her, eller det her. Og vi kan se den bygning her. Og de kommer tættere på her. De kan se robotterne inde i bygningen. Ja, det er de altså. Hvad er det, de foretager sig? Og de kigger ind i bygningen. Det finder vi ud af lige straks. Vi må ind og høre, hvad der sker. Og der er de simpelthen kommet ind i bygningen. Centrallaboratoriet kalder New York basen. Centrallaboratoriet kalder New York basen. Lyder det for højtalerne. Her er centrallaboratoriet. Har I sluttet jobbet i FN's bygning? Jobbet slut, chef, siger robotterne. Og det er simpelthen ikke som bull. Der er. Ikke som bull. Det er altså kosmisk. Bravo, du er vel nok dygtig. Fint, I tager altså afsted med det samme. Vi har regnet ud, at den sidste flodbølge er over New York om mindre end en time. De sidste rester af iskolotten er knækket. Før jeg forlader stedet, springer I bygningen i luften, som det allerede er bestemt. Jeg vil ikke have, at I efterlader jer noget spor, at I har været her. Forstået? Hør hov. Deroppe. Der er nogen, der skjuler sig bag pillerne. De er simpelthen blevet opdaget. Væk, stik af. Nej, vent lige lidt. Åh, han skyder simpelthen ind i noget kontrolapparater. Og der sker simpelthen noget med robotterne her. Og botteren, det er sådan noget laservåben, snak, de skyder mod her, med noget laser i hovedet. Centrallaboratoriet her,
Find en anden station i Fjolser. Jeg kan ikke se noget hurtigt. Nej, jeg bliver. Vi skal det vel ikke lade os dig som kyllinger. De har og to spalter. Vi må væk. Jeg vil have dem levende. Det nytter ikke. Kuglerne præller af på dem. Og de skyder mod robotter, men de kugler hjælper ikke rigtig noget. Jeg vil have dem levende. Få fat i dem. De kan ikke gøre jer noget. Og robotterne er simpelthen gået gennem ilden her og nærmer sig gruppen her. Det ser ikke godt ud. Klarer de mon det? I fælden som rotter, det er for skørt. Overgiv jer. Det tror jeg, robotterne siger. Og de svarer. Aldrig, siger Sunray. Og paf, han får et karatehug lige på halsen. Jeg tror, han besvimer. Valentin og Linda ved, at det er unyttigt at gøre modstand. De går hen imod tv-skærmene, mens en robot tager sig af den bevidstløse Sunray. Ved Berenikes hovedhår, jamen det er jo Valentin og hans uundgåelige Linda. Ha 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 ha, lyder det. Jeg tror ham ikke som Bull, han kender dem. Jeg elsker uforudsete møder. Denne gang har du brændt dig, Valentin. Og når jeg siger, at du har brændt dig, mener jeg det. Du har selv set med hvilken lethed mine medarbejdere kan stikke ild på hvem som helst på afstand. Jeg vil altså råde dig til at holde dig i ro. Forresten, hvem er den base, du har fået på slæb nu? Mine medarbejdere, som du selv siger, jeg har bare en bedre smag end dig. Sunray er den gode by, New Yorks ubestridte hersker og en førsteklasses fløjtespiller. Når man ellers lige har slået ham i gulvet. Og han ligger bevidstløs her. Og så siger han en masse om Exxon Bull. Tja, jeg kan se en fra hans bande, der lusker rundt derhenne. Nå, men I kommer alle sammen herned til mig, og det bliver under ekskorte. Men da jeg ikke bryder mig om, at man opdager mine medhjælpere, de er en lille smule for iøjnefaldende, forstår I. Bliver det din fløjtenist, som skal styre luftpudbåden, når han nu kender byen så godt? Det forstår sig, at I ikke må kontakte nogen som helst, så en enkelt ordre. Kursen er stik vest. Ved den mindste afvielse, så total udslettelse. Forstået? Og nu afsted. Syndfloden kan være her hvert øjeblik. God rejse. Jeg er sikker på, at I klarer den. Intet andet valg. Der er simpelthen en stor, stor syndflod på vej. Kæmpe, der vil overskylde byen. Så det er simpelthen bare med at komme afsted, og de har sådan en luftpudbåd her. De passer ikke engang på os. Og det er unødvendigt. De ved, hvor de har os ved, at luftpudbåden er vores eneste chance for at blive reddet. Jeg er okay nu. Slip bare. Forstår jeg det ret? Har I fundet det, I søgte? Ja, faktisk. Den rejse her kommer mig meget tilpas. Men hvad med dig? Men hvad dig angår, er det vist ikke så heldigt. Tror du ikke? Enten kommer du fra en anden planet, eller også er du lidt dum. Jeg er revne ligeglad med den elendige bande der. Er I fandt med at hælde penge i en båd, som højst sandsynligt går under inden længe. Næh, jeg har på fornemmelsen, at der er betydet mere at hente hos ham. Hvad er det nu, du kalder ham? Ikke som Bull.
Hvis jeg kunne finde ud af, hvordan hans medarbejder fungerer, tror jeg, at jeg kunne udrette temmelig forbløffende ting med en bande af den kaliber. Lad os gå ombord. Og de går ombord på den der luftpudebåd. Klar? Og de sejler ud. For held kraft baner båden sig vej gennem sumpen. I førerkabinen, hvor robotterne stille lusker sig ind, fjernstyrer en af dem efter ordre fra Exxonbull. Ødelæggelsen af bunkeren, som ryger i luften med et øredrående brag. Og bum, og hele bunkeren, den springer i luften. Med et kæmpe brag. Og de er set der. Kommer der simpelthen en kæmpe bølge snart. Under robotternes dumme med koncentreret opmærksomhed skal de nu tværs gennem New York for at sætte kursen stik vest. Se derhenne, tyfonen. Der er en meget kraftig tyfon. Inde i den druknende storby, der nu er udsat for elementernes rasen, begynder et fantastisk væddeløb anført af Sunray, hvis overmenneskelig styrke og fabelagte kendskab til byen synes at gøre grin med faren. Ja, de sejler rent usagt med døden i hælene. De har den der kæmpe tyfon og flodbølge, som simpelthen vil komme og udslætte byen. Og de sejler med en luftpudbåd ind igennem New York. Den maskine er et lille vidunder, siger de om luftpudbåden. For at undgå bygningerne, der rystes i deres grundvolde, er Sunray tvunget til at vælge de åbne pladser. Han baner sig vej gennem det tykke lag af alger, som er vokset frem oven på de gamle parker. Og de suser simpelthen igennem byen. Pokkers, jeg kan ikke se noget med alt det møg på forruden. Og alle de alger, de simpelthen de dækker udsynet. Pas på, Sunray. Flodbølgen er der. Hele byens centrum er ved at styrte sammen. Og det ser ikke godt ud. Det er hele storbyen, der er ved at falde fra hinanden. Kan vi se her, alle bygningerne er ved at falde ned. Okay, så prøver vi, om vi kan komme over ved Washington Bridge. Og der er luftpudbåden når hen i nærheden af broen. Umuligt at komme over andre steder. Den eneste løsning er at tage broen. Flodbølgens ufattelige kraft krøller broens svære stålkonstruktion sammen, som var det sytråd. Og broen er simpelthen ved at styrte sammen. Ved et mirakel lykkes det båden at slæbe over Hudson River. Den efterlader en bunke gammel jern, der opsuges af vandmasserne. Så broen er simpelthen...